og velkommen til Naturvidenskabsfestival. Jeg står her foran HTX, hvor de er i gang med at lave en masse spændende ting. Skal vi ikke gå ind og se, hvad der er, de har gang i? Eleverne har gennemgået en lang række forsøg i ugens løb. Lad os gå ind og se, hvad de har lavet. Der sker også en masse spændende ting udenfor. Lad os gå og se, hvad de laver. Det har jeg bare. Der er ikke helt gode ting, så laver det andet. Jeg står her sammen med Jack. Jack og Sofie igen, ja. Og I har været inde og se noget om vand, ikke? Ja. Og var det spændende? Ja. Hvad har de fortalt jer om? De har fortalt os om vand, og hvis det var, at man havde noget vand, altså man puttede på kogefladen, så man stak det hurtigt med noget koldt vand, Ja. så krympede den. Ja, hvis det var en flaske. Ja, det var colaflasker. Cola-dåse? Ja. Og så fortalte de os også om, hvordan det var, at der opstod flodbølger og tsunami og sådan noget. Okay.
Men I synes, I har lært noget? Ja. Det er jo godt. Og jeg synes, det er en god idé, hvis vi kommer igen næste år og viser jer noget mere. Ja. Det er super. Tak skal I have. Goddag. Jeg står sammen med Michael. Mr. Bombastic! Læreren, han skulle forklare, hvad der skete i det forsøg der. Ganske kort. Ja, nu... ganske kort er det, der sker, at vi får nogle elektroner skudt ud i en skalt længere væk fra der, hvor de plejer at ligge. Vi får dem så exciteret. Når de falder tilbage, vil de frigive et foton for at komme af med den energi, den overskudsenergi, der ligger fra at gå fra en yderliggende til en længere ende. Og det er derfor, der bliver udsendt lys. Okay. Meget, meget kort. Tak. Det var sådan lidt. Vi sidder her med Nazanin fra journalistgruppen, og hvorfor har du valgt journalistgruppen? Jeg kan det ikke. Error. Jeg synes, det var sjovt. Error. Ja. Hvordan har det været at arbejde med eleverne på TEX? Det har været super sjovt. De har været sådan en lille smule ukoncentreret. Spændende og hyggeligt og anderledes. Det var mega fun. Det var alt fra Naturvidenskabsfestival 2009. Men vi ses igen næste år.